Jeg er Henrik Christensen og har en gård på nuværende 190 køer. Har 180 hektar. Vi overtog gården i 2003. År efter udvidede vi med 100 senge og udvider nu med kalvningsafdeling og malkecenter, som ligger i en hus for sig selv. Inden vi fik JF, der kørte vi med en hasperblandet system. Vi valgte at så få en træsnegler, fordi der var mere kapacitet, og vi havde nemmere ved at køre halm i. Også for at fremtidssikre med planer om og skal mod de 250 køer. Vi har kørt med almindelige vejesystem og JF'en i starten og fik så gang i det her trådløse vejesystem. Vægten sender trådløs over til min lassemaskine, at vi kan se lige nøjagtigt på det hele tiden. Så det er en helt klar fordel med trådløs display. Det er nemmere at ramme fodermidlerne mere nøjagtigt. Siden vi begyndte med det her system, har vi mere ensartet mælkeydelse. Det vil sige, at vi har dem der, hvor vi lige pludselig har 1.500 kilo mælk mere eller mindre. Når man lasser udenfor i siloerne, hvor solen kommer hurtigt i en gammeldags display, har vi meget nemmere ved at kan se tallene her. Det er samtidig kunne knive voldsomt, når vi har lastet ud i solen. Så det er en fordel, når vi kommer ind i de mørke ladebygninger og sådan, hvor vi kører hen, at der er lys i display, og vi har altid væt med ind, selvom det er mørkt inden for os. I traktoren foran blanderen har vi den lille vægt til at sidde, hvor vi kan følge med i, hvor meget vi udfodrer. Det er nemt at sidde herinde og kigge, i stedet for at vi skal kigge bagud, når vi fodrer. Så har vi displayen lige her ved hånden, og det fylder ingenting. Og den lille vejeterminal kan vi stille til at simpelthen, hvis vi fodrer i forskellige stalde, så kan vi udfodre, få en alarm for hver det antal kilo, der passer til det køer, der går i de forskellige stalde. Sådan vi lige pludselig får fodret 500 kilo for meget ud i en stald. Når man køber Profi, der er en computerprogram med, som jeg har installeret herinde, hvor jeg kan kalde alle data frem. Når jeg overfører dataene, holder jeg den udenfor med lastemaskinen og overfører så via den lille sender dataene ind og lægger, hvor jeg kan se, hvad der er brugt i de forskellige dage, og hvad tid der er blandet. Her går jeg ind og laver foderplanerne, og det overfører vi af den her ud til lastemaskinen. Vi har rigtig nemt ved at ændre, hvis der bliver flere køer, går vi bare ind, og nu se, der er blandt til 186, så går man bare op og taster nogle flere køer ind, og så går den simpelthen over og trykker OK. Hvis nu man har flere, så kommer fodermidlerne, så er de regnet ud til dem ekstra 2-3 køer, du skal have med. Altså ingen sedler inde i selve traktoren. Det har jeg på computeren det hele, og det er helt klart en fordel.